Okay, så første gang tager du 1, så tager du 2, så tager du 4, så tager du 8, så tager du 10, så tager du 12, 14, så er der den bare 2 hver gang. Okay? Vi slår mig ihjel. Hvor er det der? Så slår mig ihjel igen. Jeg har faktisk stået 3 gange, jeg kan ikke tage... Amber i det her også. Hey, når han er død. Jeg skal tage 1, skal jeg tage 2, skal jeg tage 4. Jeg skal tage... 7. Har du også død 3 gange? Ja, jeg skal tage 7. 7 Amber, jeg tager lige 7 Amber. Så er det Holy shit. Ej, det var dumt. Hold kæft, det var dumt. Jeg fik overhovedet ikke noget ud af det, jeg gjorde. Det kan bare sådan noget, så hey, så var fedt, og så gik jeg igennem det der. Nej, jeg er død 6 gange. Jeg troede, jeg er død 7 gange. 4 gange. Så skal jeg tage 8. Og så efter det, så skal jeg tage 10. Og så skal jeg tage 12. 6 gange. 8, 10 og så 12. Holy shit. Nej, jeg render lige hurtigt tilbage, så tager jeg lige 10 armøngens. Seriøst? Kan jeg ikke noget en godt med der? Nå. Man skulle gøre det fra starten af, så er man ikke sådan bagud. Ej, seriøst, 14 og så 16. Hver gang jeg når at blive færdig, så skal jeg gøre det igen. Nej, jeg er overhovedet ikke beværet, mand. Jeg gider at tage. Jeg har lige taget 14, så 16, skal til 18. Det var altså. Jeg er fucking op på 20, mand. 18 og så 20. Go. Nej. Hvor meget er du oppe på? Jeg er lige taget 8. LOL! Thomas, der begynder at lægge sådan en lille pøl af røvsød på min gulv. Du er god! Fuck, du er god, Thomas! Du havde mig lige på 22 arme. Lad være med at tænke på det, så til sidst regner vi det hele ud. Og så måske taget 240 arme, jeg ved det ikke. Nej, seriøst, lad dig være! Jeg gider ikke. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Jeg snakker så for det. Det var... Det er 18 år. Nej, nu er jeg oppe på... Jeg skal tage 22, så tager jeg 24. Nej, hvad sker der folk, hvis du venter? Er du med på det?
Jeg sætter egentlig bare flere af mig. Men jeg synes du skal trykke nej, og så spiller vi ligesom vi normalt vil bare. Jeg tager lige 22. I'm a protein. I'm a massa. There again. Fuck this horse. Lad være med at slå mig ihjel. Seriøst, man. Hvad er jeg oppe på? Jeg skal 24. Nej, jeg skal fandme tage 28 i alt. Det kan godt. Nej, ikke igen. Det er 26 kanskje. Og du er kun op på 9, man. Jeg føler mig som en idiot. Er det rigtigt? Ja, jeg tog lige før. Var det ikke 24? 26. Go! Som I kan se, så er det League of Legends Push-Up Challenge, kan vi kalde det. Og så går den ud til alle jer YouTubere, alle jer, som har lyst til at pippe det lidt op. Nogle gange så kan det godt være lidt træls på en lang søndag, så bare sidde og lave ingenting jo. Men prøv det, det bliver virkelig udfordrende. Det er virkelig hårdt. Ja, jeg håber I nød videoen. Gør hvad I har lyst til. Jeg er egentlig ligeglad med om I subscribe eller ej. Altså det skal I gøre hvis I føler for det. Også like og sådan og del. Den går ud til alle sammen. Prøv det. Ses.